EDB-stik. De her små slæske stik her. Prøv lige at se, hvordan den smiler. Den ved godt, den har gjort noget forkert. Den ved godt, at den er en pestilens. Og den ved også godt, at den er blevet brugt til overvågning i serien Den Sorte Svane. Hvorfor er det egentlig, vi har det her forfærdelige stik her, som ingen kan bruge? Ideen med de her stik her, det er faktisk, at du kun tilslutter EDB-udstyr. Det er elektronisk database, hvis jeg ikke husker helt forkert. Det er det værste ord for en computer nogensinde. Det mest cringe er, at vi stadigvæk kalder den det. Hvorfor kan man ikke bare IT-stik i stedet for. Ideen er, at det er en separat kreds fra alle de andre stik, så det er, hvis nu at du har et mening, at du sætter alle dine computere, som der jo er sensitive for strømudsving og sådan noget der. Og så er ideen jo at forhindre, at der bagefter kommer en eller anden, for eksempel sådan en varmeblæser, en blender, eller gud forbyde, en sindssygt kraftig støvsuger til, som lige pludselig laver et spændingsfald, og så går du ud over alle computerne og alle de vigtige udstyr, det kommer bagefter til at komme i kæmpe problemer. Det lyder meget smart, ikke? Bortset fra, at ingen har et fucking EDB-stik. Hvem har et EDB-stik? Jeg vil ved med, at der ikke er ret mange af jer derude, der har et EDB-stik. Det er ikke normalt. Jeg har ikke ideen, at der er ret mange andre steder i verden, der bruger de stik der. Det kan også godt være, der er det. Men man kan jo tydeligt huske det, for da man selv var i folkeskole og i gymnasiet. Vi havde, like, jeg tror, det var sådan noget 6-8 stik inde i klassen. Og sjovt nok var halvdelen af de her stik her, var EDB-stik. Det var det værste nogensinde. Fordi sjovt nok, så var vi jo mega mange, der gerne ville bruge vores bærbare i skolen. Men hvis du ikke var nogen af de første, der var der kom, så blev du bagefter nødt til at sidde der. Please, hvornår må jeg oplade min bærbar i? Det startede tom på strøm. Og så sidder de andre der, der er så kommet tidligt, fordi de faktisk finder ud af at stå op om morgenen. De sidder bagefter bare der med deres stik og var like, altså, jeg har kun 98% strøm. Så altså, du ved, kan du ikke lige vente? Men det er der, hvor at jeg var smart som lille. Jeg købte mit eget EDB-stik til mit oplader. Og det var noget af det bedste nogensinde. Hold kæft, en god investering det var. Lige pludselig, så kunne jeg bare oplade min bærbar, uanset hvornår jeg kom. Jeg kunne komme for sent, lige så længe jeg har lyst til. Og alligevel, så vil jeg altid få et stik. Og så kan alle andre bare sidde der misundelige og se på og bare tænke, wow, Robin har faktisk strøm hver eneste dag. Hvor er jeg misundelig. Og ikke nok med at strøm hver eneste dag. Hans computer er også beskyttet imod, at rengøringsdamen kommer og sætter sin store, kæmpe støvsuger til. Og så skal han ikke være bange for, at det går i stykker, selvom det aldrig nogensinde har været en bekymring, de fleste af deres mennesker nogensinde har. Jeg tror aldrig nogensinde, at EDB-stik er blevet brugt på den måde nogensinde. For mig har det bare været like, hey, det er VIP-stikket. Det er mega nice. Men nu kan vi så også bare se, at EDB-stik er så lidt brugt, at du kan gemme overvågning i 6 af dem i samme lokale. Og rent faktisk ende med, at ingen nogensinde opdager det, fordi hvem har et EDB-stik? Så nu hvor du ved, hvorfor vi har et EDB-stik, og hvor smart det kan være at have et EDB-stik, så er du nu klar til at joine modstandsbevægelsen mod de her EDB-stik. De har tyranniseret os alt for længe. De har tårnet os hele livet. De har siddet der. Det kan godt være, at der ikke er nok stik her i klassen. Men du kan ikke bruge mig, så jeg sidder bare her og hygger mig. Det er på tide, vi gør oprør. Vi skaffer os alle sammen vores eget EDB-stik. Fordi så kan de ikke længere bare sidde der med deres slæske smil. Og ikke længere give os den strøm, det er, vi har fortjent. Og som en bonus, så vil du også være immun over for overvågning gennem EDB-stik. Fordi hvem tør overvåge en, som rent faktisk har set lyset og har et EDB-stik, så de også har VIP-kortet. Har du et EDB-stik? Det tror jeg ikke, du har. Det tror jeg altid ikke, du har. Hvor mange er EDB-stik? Det er kun, hvis det er et nørd som mig, der faktisk har, du ved, fundet ud af, at det var til noget, man faktisk kunne købe til sin bærbarblader. Ved I hvad, folks? Jeg håber, I er blevet klogere på EDB-stik, og jeg håber også, I er blevet klogere på, hvordan det er, I ikke bliver overvåget. Selvom jeg tror ikke rigtigt, det bliver så relevant igen. Men jeg vil sige rigtig tak for at smide, og ja, see ya!